Do you have anything to say before the great match? He has no honor. He has no honor. Jeg skal lige ud og varme lidt også. Are you going to say before the great match? I am very excited. I You're- cannot wait to see who's dying. You're very excited. Ask the talk. What are you saying before the great match? No! No! Back her with a stick. What are you saying before the great match? Roast. Prost. Cheers. Kan du den af hunden, den er stadigvæk nedstiger? Der er 2. Der er en der. Der står en hund derovre her. You're just fucked. Fibe, hvad har du at sige before the great match? Bare skider midt i det hele. Hvorfor skide hunden midt i gårdspladsen? Hvad siger du? Hunden den satte sig, og så skulle hunden på mig, så satte den selv det skede midt i gårdspladsen. Hvad fanden er det for noget? Det er fordi, den ikke kan lide dig, onkel. Okay. Hvad fanden? Du skal ikke køre mig ned i en Aftalen var en cykel. Det er jo ligesom det samme, mand. Hvad? Det er jo ligesom det samme. You have to say before the great match. Det blev godt, det her. Det tror jeg også. Han skulle lige have lidt tilløb. So now you great warrior, you have to fight a Peugeot. Can you do that? It is heavily armored on the side, but I will hit him right in front and then I will hurt him. That's good, Arnold Schwarzenegger. That's very, very good. This is a great match. And he's fallen. He has fallen. I'm damaged. But still you disarmed the heavily bladed Peugeot. So, what did you say about the match? I think I won. You're no match for Droidicast. Pick up your weapons and fight. And dance with the devil! Han er ved at vise tegn på svaghed. Det er jo en god ting. Jeg tror, jeg er ved at trænge igennem hans panser. Er du ved at trænge igennem hans panser? Eller er det bare noget, du leger? Det tror jeg også.